Ja, det har jeg også ved filmen. Jo, faktisk. Jeg fik ikke det første med. Først? Jeg ikke med. 2 billeder. Du kender det. Vi kan være enige om, der er farveskifte, grumset. Der er bobler. Ja. Og det er hvor den er faktisk også en lille smule varmere. Det er fint. Vi har bare lige start. Du kan også forklare, hvad der sker. Og nu fokusen. Det beskriver det rigtigt. Men der var ikke noget større fremme, eller Nej, det var sådan en fokus. eller sådan en flaske. Okay. Man kan mærke, der er en smule varme. Okay, prøv det viser, så vi kan snakke over det, hvis du putter fingeren på. Du mærker noget varme. Vil det ikke også sige, at der kommer en gas på? Stop. Der kommer ikke noget gas. Det er jo sgu det ikke. Der kommer ikke noget gas op. Jamen, det er noget med, når vi ser tegn på, at den ikke reagerer på nerverne. Hvad? Så skulle vi sætte Hvornår? Nu tror jeg, der er noget gas. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Nå? Som sagt, vi ser jo nogle tegn, så det er